jeg tænkte også, at du ville faktisk, hvis vi spiller et kvart over 8 og sådan ting, så for at komme lidt ud også, så man ikke bare ligger herhjemme og laver ingenting. Så er det en meget god måde for lige at komme ud lidt, og så sidde og tage det sådan lidt loose. Som ung spiller, der prøvede jeg hele tiden at sørge for at gøre de rigtige ting, som jeg troede var de rigtige ting. Altså det vil sige, jeg lavede ikke ret meget dagen før, jeg skulle helst bare virkelig tænke på kampen, hvordan er det, og havde måske arbejdet kampen igennem måske 3-4 gange eller sådan noget, før den er helt bespillet. Og det tænker jeg et eller andet sted, sådan set i bagklodskabens lys, at det brændte jeg måske lidt ud, når jeg så indsatte kunne til at spille kampen. Så for mig der fungerer det helt klart bedst nu, med at bare tage det stille og roligt, og egentlig ikke lægge for meget i kampen, før at man sådan kommer til at nærme sig stadion. Så begynder man selvfølgelig at fokusere. Det er blevet en tid til at få lidt ind i det er ind i kroppen, så det er sådan, der er noget energi til kampen. Jeg skal jo være med for at forsvare, og at det skal sørge for, at de andre ikke skal gå mål. Hvis man så samtidig kan putte en ind op i front, så vil det være dejligt. Jeg har stadig lige en times kørsel inden, at jeg er ved stadion, så der er stadigvæk sådan, det er jeg tager stadigvæk meget stort. I øjeblikket er vi 5, der bor i Aarhus, som der kører sammen, og vi har lejet sådan en bil sammen, hvor D'en han så kører, for det meste, fordi det er ham, der har den i fritiden også. Hey boys! Jeg har det fint i bilen, og vi hygger os og sådan ting, så det er meget sjovt at have det sammen. Jeg har så ikke scoret på mål, du er fri. Hvem? Nej. Topscorer. Jeg er også på tide at race hans, når det stemmer ind nu. Selvfølgelig. Vi tager et trøjtjek her lige. Ja, så du, hvor racer han kom i? Han er rigtig god i dag. Nej, men han har også nu anden. Ja, det mener jeg ikke. Det er altså. Det er selvfølgelig brudt på alle mange. Ja, det tænker jeg. Heller at blive syg, eller holde varm. Selvfølgelig, men. Det tænker jeg. Hej, Ulemand. Er du halvand en fuglemand her? Ja. Og du er med dig, ja, den artikel, altså. Legender i Superligaen. Ja, der er Mikkel, du var da også med, faktisk. Ja, det var sgu ikke. Det er ved at være et stykke siden, vi spillede mod Silkeborg, og der var de ikke kommet så godt fra start. Nu er det noget andet. De er kommet bedre med, og de har lavet nogle fine resultater her på det sidste. Så det er en ny kamp, vi skal ud og spille. Opgøret i 14. spillerunde mellem Viborg og Silkeborg. Dommer Peter Kjærsgaard er klar til at blæse affæren i gang. Her er det venstrebakken Jonas Thorsen, der fik den bold smidt væk. Helenius, der er vældig levende. Det er et limmerne Skelatse. Kommer ind til en afslutning med venstreben 1-0 til Silkeborg. Ganske som Peter Sørensen, han forsagde inden opgøret, så ville det være et Silkeborg-mandskab, der vil komme ind og dominere. Det er Sjæl, der fører bolden frem for hjælp. Udenom. Det er en skidt aflevering ud mod Helenius. Mikkel Rask, der kommer imellem. Ja, der er han vågen, Rask. Skov. Han løber ned mod Thorsen. Afslutningsmulighed igen. Skal klart til samme sted. Og 2-0. Det er simpelthen så passivt, det der foregår nede på grøntsværen. Rask, hvordan vil du beskrive den her første halvleg af jer? Rigtig dårligt. Det er ikke godt nok. Vi skal være bedre på alle parametre, så vi har masser af at snakke om ind i pausen her, så skal vi komme ud til en helt anden indstilling til den her vej. Kamper ligger den der ind foran. Uha, så er det blevet, og decideret uheldigt, at han ikke får den der puttet ind i netmaskerne til Viborg. Uha, det kan da blive farligt det der. Den ligger også i netmaskerne. Mikkel Rask er det, der bringer Viborg ind i det her opgør igen. Det er en god bold, så det var måske meget god disposition, og så bliver han minsanden også. Tremålskytte David Skitlatse. Peter Kjærsgaard blæser i trompeten for sidste gang her i Viborg. Jeg kan sagtens stå for hende til frustration, men vi er absolut lige så frustreret over, at vi ikke får det for at ramme det niveau, som vi gerne vil. Det er der slet ingen tvivl om. Det,
det håber jeg, vi kan gøre om i næste weekend, og sådan, at vi spiller i Nordsjælland. Ja, men det er altid, det er så frustrerende, og vi er dybt, dybt skuffede. Der er stor forskel på at have fået en sejr i dag, og at være tabt, og desværre så står vi som taber i dag. Folk ved godt, at der ikke er blevet leveret en ordentlig præstation, så det, vi er dybt, dybt skuffede, og vi kigger absolut ind af det. Det skal det slet ikke måske være i tvivl om.